Lørdag den 17. december var der gang i julefesten på Axeltorv. Her i dag, der sker en masse ting. Loud & Proud er kommet hernede for at støtte op omkring mit arrangement. Og Axeltorvs arrangement selvfølgelig, hvor vi i samarbejde med hinanden deler julegaver ud til udsatte mennesker. Og det er over 4.000 julegaver, vi har samlet sammen til udsatte. Og allerede nu har vi formået at give rigtig mange af dem ud. Det er helt fantastisk. Der er noget larm fra bilerne herovre. Der er Loud & Proud, der er kommet med deres biler. Og de giver den max gas hernede, hvor de bare giver masser af larm. Der er julemanden kommet og delt godteposer ud. Der har været noget æbleskiveuddeling. Jamen, så er der bare rent skær hygge, hvor vi danser rundt om juletræet. Men det er jo bare helt fantastisk, at vi, vi formår at gøre sammen med hinanden. Så der er rigtig mange op, og i hvert fald over de første 1.500 gaver er allerede givet væk. Og nu står de jo så på godteposer. Som Axeltorv står for, altså Axeltorvs venner. Det er fantastisk. Så det er mange mennesker, der er gået sammen i det her projekt her for at bidrage. Der kommer noget liv på Axeltorv selvfølgelig. Og vi får hjulpet nogle mennesker, der reelt har brug for vores håndtrækning. Og det er der rigtig mange mennesker, der har gjort. Bobby har da også kun stor tak til de mange, der har hjulpet ham. Jeg vil gerne personligt selvfølgelig, hvis I sidder og kigger med, alle jer, der har hjulpet. Altså, fordi det er jo ikke bare mig, det her. Af hjertet tak for alle sammen, altså virkelig. Det er så stort, og I er så smukke. I min hverdagshelte. Ja, der er I altså. Hej, jeg er i gode alle sammen. Hey, julenisse, hen i glasset, og lad os løbe. Hvad siger du?